Hvis vi den 5. maj i 1920 ville have spurgt forsamlingen i Borgerforeningen, hvordan dansk skolelandskab i Sydslesvig ville se ud 75 år senere, så ville næppe nogen have haft fantasi til at forestille sig, at der i dag i Sydslesvig findes 53 skoler med 5.500 skoleelever og 62 børnehaver med 2.000 børn. Men skolerne og børnehaverne, de er der, og vi er her, og vi vil også være der om 25 år, om 50 år, ja sikkert meget længere i fremtiden. I dag vil vi i fællesskab glæde os over det, der er nået i disse 75 år. Det vi har nået er resultatet af en enestående indsats igennem disse 75 år. En indsats og et arbejde båret af mange personer, af forældre, af lærere, af pædagoger og andre medarbejdere.